Velkommen til webinaret om AI-værktøjer for undervisere. Jeg hedder Charlotte Sederstrøm, og i løbet af næste halve time, så skal jeg give dig nogle idéer, håber jeg i hvert fald, det er min mening med det her, til hvordan du kommer i gang eller kommer videre med forskellige ting med de her AI-værktøjer. Og du har sikkert luret på noget af det, eller også har du ikke gjort det endnu. Men det er godt for begge, både jer, der måske har set en del til, der arbejder med det i hverdagen, og så er I velkommen til at skrive spørgsmål og kommentarer, også hvis I har nogle gode forslag, de andre kunne have glæde af. Så, vi kører i gang. Det første, jeg lige vil forbi, det er selvfølgelig, hvordan kobler jeg det her AI og undervisning, fordi kunstig intelligens er jo enormt mange forskellige ting. Det er jo lige fra forskellige landbrugsmetoder til selvkørende biler og alt muligt, så det er jo ind overalt i vores verden efterhånden, ikke? Men jeg har fokus på undervisning, og vi kigger sådan på de her måder, vi kan bruge det på i forbindelse med tekst, billeder, og så runder jeg af med lidt video- og animationsfilm, som jeg også bruger det til, fordi jeg tager udgangspunkt i mine egne erfaringer. Det er jo sådan en snedig ting, at jeg kan vise dig nogle eksempler, og hvordan jeg gør. Så det plejer jo at virke meget godt, sådan noget med eksempler. Så først det her med AI og undervisning. Går lige en stribe her. Bare jeg har lige sådan, bare skal jeg lige flytte den der lige, der går ind over. Sådan der. Der er jo rigtig mange ting. Det er jo især tekst. Altså det her med at, jeg kan sige principielt, det her med at bruge AI-værktøjer, det er jo enormt godt til både til at skaffe sig selv idéer, eller hvis man sidder sammen med flere, altså man behøver ikke sidde alene med det, men det her med at få idéer til at komme i gang, det der med det blanke papir, den blanke skærm, når man skal i gang med noget nyt, det har jeg vænnet mig til altid, når jeg skal i gang med en eller anden ny opgave, så begynder jeg med at tænke, kan jeg bruge AI til at komme i gang, få nogle idéer, og så gør jeg det, og så får jeg altså nogle idéer, jeg ikke ville have fået ellers. Og så bruger jeg jo stadigvæk alt det, jeg plejer at gøre, for det er jo ikke enten eller, det er jo netop, at man bruger begge dele, og så er det, at man får noget, der er bedre end det, der var før. Det er det i hvert fald for min erfaring. Og det her, det handler så om, at du kan jo se selv her listen, ikke? Altså, det er jo noget med at bruge idéer, men det er også at konstruere noget. Altså, det kan være at få idéer til, eller få konstrueret noget indhold til et foredrag, et oplæg, et møde, eller få lavet opgaver, især cases, det der kan være lidt svært og tidskrævende som underviser, det der med, jamen, jeg skal lige finde på nogle opgaver, jeg skal finde på nogle gode spørgsmål, og nu har jeg brugt de samme spørgsmål sidste gang også, hvad kunne jeg finde på en anden måde at vinkle det på? Og så er det det der med lige at få nogle flere idéer på bordet, og sige, kom med 10 gode spørgsmål til det her, den case her. Og så, bum, så er de der jo, og så kan man jo sortere i dem eller rette og prøve igen. Og det er det gode ved det her, den bliver aldrig træt. Det er jo kun strømregningen. Så hernede altså også forbedre oplæg, altså noget jeg har skrevet, nogle opgaver, reformuleringer, oversættelser osv. Så det er sådan lige hovedpunkterne af det, jeg bruger det til. Og så kører vi over i billedsiden her, den er jo også dejlig, fordi det er jo sådan, at vi som undervisere altid har brugt rigtig mange, meget tid, i hvert fald os, der godt kan lide, det skal være visuelt, det vi laver, hvis det er oplæg med slides eller noget andet, at vi har nogle billeder på, også inde i vores opgaver, eller vores LMS'er, eller vores e-learning, eller hvad vi nu laver af materiale, at der er billeder med. Og problemet er jo altid at finde noget, der lige passer. Og nu er det jo ikke nogen, det er ikke sådan et quick fix til alt muligt. Det er jer, der har prøvet at lave billeder, I ved godt, det er jo ikke, altså, man kan rigtig meget, men det er heller ikke nemt. Man skal øve sig. Og selvfølgelig bliver de her systemer bedre, og det bliver nemmere at håndtere, men det er stadigvæk, man skal arbejde med det. Men jeg kan lave billeder, jeg kan bruge til e-læring og til oplæg, og jeg kan også lave grafik, og jeg kan redigere i de billeder, jeg har, fordi der er rigtig meget af sådan noget AI-værktøj, der er godt til at fjerne baggrunde, udskifte elementer med noget andet og sådan noget, så jeg kan simpelthen i stedet for det der Photoshop, som jeg synes er super svært, så kan jeg altså arbejde og manipulere med billeder, som jeg har lavet selv med AI, ikke? Så er det det. Så det er den vej, og så kan jeg jo så også arbejde med lyd, med at få indtalt speak, det gør jeg en del, det er blevet meget bedre jo på dansk, men også når jeg skal lave ting på flere sprog. Super godt. Og hvis man laver podcast eller sådan noget, så kan man få lavet dejlige jingler og sådan noget, ikke? Der lige passer, så man ikke skal betale royalty for og sådan noget. Så til video, det gør jeg det også en del, altså til at lave video, og selve det at få genereret video, og ligesom vi genererer tekst, det er stadigvæk lidt på begynderstadiet, men det går stærkt nu. Altså vi venter stadig på det der Sora,
hvor man kan lave decideret længere videoer. Men lige i øjeblikket er det nogle ret korte snaser, man kan lave, hvis man skriver en tekst, og så får lavet en video på baggrund af det. Jeg skal vise dig nogle eksempler senere. Og også animationsfilm bruger jeg det rigtig meget til, og det hænger også sammen med at skrive drejebog eller manuskript, storyboard, og så videre. Så det er sådan lidt overblik, bare lige sådan, hvad er det, jeg bruger det her til? Og det er bare noget af det her, jeg lige har listet op her. Så hvad er det så for nogle værktøjer, jeg bruger? Der er altså en stribe her, jeg lige kan vise. Og det er dem, jeg har valgt ud, det er dem, jeg vil vise dig i dag. Og det er fordi noget af det her, det er, de fleste af dem er gratis, og det er jo sådan noget, mange godt kan lide. Men typisk har man jo i forbindelse med sin arbejdsplads eller firma, har man adgang til at købe, eller har Copilot, som jo også er rigtig, rigtig godt. Men nu har jeg taget udgangspunkt i nogle af de her, som jeg ved, alle har mulighed for at få fingre i, ikke? Og det er jo så ChatGPT, Google Gemini og noget, der hedder Perplexity. Og det er det, jeg viser i dag, lige nu her med et øjeblik. Og så Adobe Firefly, gratis også. Og så grunder jeg altså lige Midjourney. Det koster $10 for den billigste om måneden, men det er altså et kanonværktøj, så det kan jeg simpelthen ikke komme udenom, hvis det er billeder. Så der er lige en lille betalings, men det kan jeg jo bare lade være med. Runway kan man lave lidt gratis. Det er noget til at lave videoer. Jeg viser, hvordan jeg animerer stillbilleder og sådan noget. Vion, det bruger jeg til at lave animationsfilm, og gjort det i mange år. Nu har det fået indbygget AI, smadrer godt. HeyGen, der laver jeg avatarer. Der kan jeg forklare, hvis jeg skal have en fortæller på, så kan jeg faktisk få nogen om mig selv også, har jeg lavet som avatar. Det ser vi også senere i det her lille arrangement. Og når jeg kigger over en gang med lidt til venstre, det er for lige at lure på den anden skærm og se, om der er nogen, der skriver noget. Så det er ikke, fordi jeg sådan er fraværende. Men lad os komme i gang med det her, som det egentlig handler om. Og det er, at jeg skal have lukket op for godteposen her og kigget ind i, hvad er det, jeg vil fortælle jer om i dag. Så skal jeg lige have lukket den her ned, at det hele det kører. Og så er vi herinde. Jeg har en stribe eksempler, jeg vil rulle igennem, og noget af det har jeg lavet på forhånd, fordi selvom det går hurtigt, det her. Men når man spørger om noget, så er der alligevel nogle sekunder, ikke? Og så sidder jeg og stepdanser her og skal finde på noget. Så er det bedre, at jeg lige kan vise, at jeg har lavet det, og så laver jeg nogle enkelte ting sådan online med det samme. Så herover har jeg lige sådan lidt nogle ting, jeg har forberedt, og jeg har jo så renamed, det er jo altså ChatGPT, og det er den nye, jeg har valgt at lige skrue op på, den der hedder Omni, altså som kan flere forskellige ting, og som er gratis nu. Jeg har også et abonnement på den, der hedder 4'eren, og har brugt længe, og så er der jo den gratis for gamle, der hedder 3.5, der kan vi se heroppe de versioner. Men lige i dag, fordi det er gratis ting, så kører jeg på Omni-udgaven. Jeg har lavet fire ting her, vi lige skal se. For at få dig i gang, hvis du er frisk i det her, og vil gerne se nogle eksempler, det plejer at være det, der ligesom får en i gang. Jeg har bare skrevet en lille prompt heroppe, altså det er jo det, man skriver dernede, hvor den står og blinker lige nu, det har jeg så gjort, du testet et eller andet, og så bare når jeg trykker afsted med dig, så kommer svaret lynhurtigt. Og her der har jeg sagt struktureret oplæg på 10 minutter om rumfart gennem de sidste 20 år, målgruppen med unge mennesker. Og det er sådan lige for at gå lidt i gang her og sige, altså det her med, hvor langt skal det være, det du beder om, når du underviser? Altså skal det være tre afsnit? Skal det være noget, der varer en halv time? Eller hvad? Altså få sat noget begrænsning på, eller fem punkter, eller tre opgaver, eller hvad? Og måske varighed på det her, hvilket tidsrum, eller hvad er fokus og målgruppen? Og den kan man også sagtens sige, at det er unge mennesker, som i forvejen ved en hel del om rumfart, eller så videre. Så man ligesom er meget præcis. Jo mere præcis du er, det gælder for alle værktøjer, jeg viser i dag. Jo mere præcis du er i din prompt, desto bedre resultat får du. Det svarer til at lave en Google-søgning, jo som bare er søgninger på websider, som ikke genererer noget, men bare finder noget. Hvis du skriver København i søgefeltet, jamen så får du bare alt muligt skrammel. Hvis du skriver helt præcis, hvad det er, du gerne vil vide noget om i København, jamen så får du nogle websider, der er mere præcise. Så det er jo princippet, præcision, og være god til at formulere. Og det gør jo, at man skal øve sig med ord, og det skærper os som underviser, at vi skal præcisere, hvad er det, vi vil have på nogle opgaver eller cases. Så på den måde er vores faglighed på slet ingen måde skrællet af på grund af det her AI. Det er nærmest blevet endnu mere vigtigt, at vi kan formulere noget,
der overholder nogle didaktiske principper, eller hvad det er, vi nu har brug for, så vi får noget, der er brugbart. Nå, det var en lille snak, men der kan du bare lige se, hvad den kommer med, altså en hel masse. Du kan jo selv prøve, hvis ikke du har gjort det. Og så beder jeg dig om at få det sat op i en tabel, så altså den her med at lige at få det formateret eller sat op, sådan, så det er nemmere at læse, det kan man jo også gøre. Og så kan man jo altså hente det ud, og jeg beder også om nogle forslag til noget grafik eller noget jeg kan, nogle grafik til det, og så kommer man med nogle forslag til slides, hvad der kunne være på, og så siger jeg, kom lige med et af dem, ikke? Så jeg bare lige kan se et foto, der viser jorden set fra rummet, det var et af dem, det den foreslog, og så siger jeg, ja, det kan godt være, men jeg skal altså bruge din slides her, så jeg vil gerne have det i 16:9-format, bum, så får jeg det i 16:9-format, så jeg kan få det til at fylde en hel slide, og sådan noget, ikke? Så sådan bliver man bare ved med at snakke, ligesom i den her tråd. Og hver gang jeg begynder på noget nyt, så trykker jeg herop, så starter på en frisk historie. Fordi den kan huske det, der har foregået ovenover. Ikke? Altså, det er jo en maskine. Der er jo hverken krop eller sjæl i det her. Det er en computer, og det er algoritmer, og den genererer ud fra, at den er blevet fortrænet på en hel masse tekster. Så den ved, hvad der kommer efter. Her er et billede, der viser jorden, sådan nok set fra rummet og så videre. Den skal ikke gætte, fordi den bruger statistik i kanonhøj grad. Så det er bare det. Det er bare en maskine. Men vildt er det. Case. Eksempler på en case. Jamen, jeg har brug for noget til psykisk arbejdsmiljø. Hvem er deltagerne, og hvad skal der være fokus på? Det skriver jeg også. Og så kommer den bare plup. Så får jeg en case. Og så får jeg nogle spørgsmål, og hvad der kunne være svar på spørgsmålene, og så videre. Og sådan kan jeg blive ved med at skrive videre og sige, jeg vil gerne have en uddybning, uddyb, nu kan jeg bare skrive, uddyb punkt 3. Så skal vi se. Og så ved den godt, det er punkt 3 lige ovenover, så jeg behøver ikke skrive mere. Så kører den videre. Og så får jeg at vide, nu har jeg ikke så skrevet meget, jeg gerne vil have uddybet det. Men så kører det altså, det bliver lidt hysterisk nogle gange. Så er det bare et sted derude af. Og hvis I jo har nogle kolleger, så I tænker, ah, det var en fed prompt, jeg fik lavet, og nogle rigtig brugbare svar til den opgave, vi sidder med sammen, så kan man heroppe dele chatten, så I simpelthen får lavet, opretter et link, og så kan I sende det til jeres kolleger, og så kan de jo altså få ligesom sådan en slags PDF af den, kommer ind på den her side, og så kan de se, hvad I har fået kreeret, ikke? Så det er da også meget fedt. Lad os lige prøve at se, om ikke den kan lave spil. Altså, jeg kan godt lide, hvis man kan lave et eller andet, enten når man laver det til e-læring eller til tilstedeværelseundervisning, noget, hvor der er lidt nogle ting, man skal gøre, så kan jeg jo, nu har jeg bare taget et trivia-spil, altså en Trivial Pursuit-agtig, men det kunne også være noget andet. I kan bede den om at designe et spil, I kan bruge til jeres undervisning, om et bestemt emne, og hvem målgruppen er, på hvad niveau skal det være, og hvor omfattende og så videre. Bare skriv løs. Jamen nu har jeg bare lavet en simpel en, den laver et brætspil, og der er nogle kort, der er nogle brikker, og der skal bruges en terning, og reglerne skriver den så også, og digter, og den finder på nogle spørgsmål, og så kan jeg bede den om at sige, kom med 100 spørgsmål mere, de skal være svære, eller hvad man nu synes, og også om, hvordan jeg kan konstruere det med farver og sådan noget. Så altså, der er ingen grænser, det er kun, hvad vi kan finde på, og digte, og jeg kunne så også lige vise jer en snedig ting også, synes jeg. Det er jo, nu er det jo mig, der stiller spørgsmålene eller laver udfordringen til ChatGPT, så svarer den. Så tænkte, kan vi bytte rundt på rollerne, så det måske er mig, der får stillet spørgsmålene, hvis jeg skal øve mig i et eller andet. Eller mine kursister, deltagere skal øve sig noget. Kan jeg få den til at blive en spørgemaskine, der kan korrigere mine svar? Så heroppe er en prompt, hvor jeg skriver, at jeg vil føre en samtale med dig, hvor du stiller mig et spørgsmål om mit arbejdsmiljø og venter på mit svar. Det er det, der er afgørende. Den skal ikke bare pløre løs. Du skal forholde dig til mit svar og komme med konstruktive forslag og forbedringer. Kan du det? Ja, det kan den altid. Og så starter den med et spørgsmål. Hvordan vil du beskrive? Så svarer jeg, og så tager den udgangspunkt i mit svar og spørger videre. Og hvad kunne jeg så gøre? Kunne du komme med nogle pauser? Og så videre. Og så er der simpelthen, så fortsætter samtalen, og det er der, vi er på vej hen jo med AI, det er, at det bliver et samtaleværktøj, en form for coach eller en sparringspartner, så vi sidder bare og taler, som jeg taler til jer nu, men så vil I jo så svare mig. Men altså, at det bliver en samtale, og hvor vi udvikler, hvor jeg bliver klogere, mens jeg bliver stillet nogle spørgsmål om det, jeg skal forberede undervisningen til. Det er jo altså kanon, det der. Ikke? Altså, jeg synes, det er vildt.
Lad os prøve en ny ting, der er kommet med den gratis. Det var kun før for os, der betalte. Men hvis jeg tager en ny chat heroppe, og så smider jeg et dokument ind. Jeg har sådan en eller anden Microsoft Education, et eller andet toolkit, et eller andet lang rapport, fortælling om et eller andet. Så siger jeg, giv mig et resume, resume på fire afsnit, vi ser, hvor langt de bliver, med fokus på e-learning. Så ser vi, om den kan finde ud af det. Og så læser den jo filen, om den er på 5 sider eller 100 sider, så indlæser den dokumentet og plører det igennem, og så har den stadigvæk, og nu svarer den så på engelsk, fordi det er på engelsk det her. Og så kan jeg sige, skriv det på dansk. Kom så afsted med det. Skriv det på dansk. Sådan. Så oversætter han, kan se. Han er faktisk rigtig god til at oversætte også. Og så laver den altså 4 afsnit. De er lidt lange, synes jeg måske. Men det er altså det. Ja, det er det. Nu lader vi lige stå og køre lidt her. Der er mange andre muligheder i den her chat GPT. Men det kan være, at du bruger nogle andre. Det kan være, at du bruger Google Gemini. Det er jo den her. Googles gratis også. Eller gratis, du skal have din Google-konto. Og den kan man fuldstændig, kan man sige, broderet af fra OpenAI's ChatGPT prompten hernede, og også at det kan være forkert, og det skal I selvfølgelig altid huske, at den kan hallucinere og finde på nogle mærkelige svar nogle gange. Men hernede er også mulighed, at man kan bruge mikrofonen til at tale med den. I kan i øvrigt også hente ChatGPT til jeres telefon som app og tale med den allerede, ikke? Men her er bare nogle andre forslag. Det står bare på en lidt anden måde, og her er der nogle ekstra materiale. Det er jo ret fedt med nogle links. Jeg kunne også bede ChatGPT til at komme med nogle idéer. Det er jo fordi, at Google er sådan en linksmaskine, ikke? Nu kommer der noget andet her. Det er dem, der hedder Perplexity, og det har altså en anden vinkel, fordi det er ikke, de er ikke så, altså selve formuleringerne og svarene er ikke sådan helt lige så lækre som ChatGPT. Men det her, der er kilder på, og det kan vi ikke få fra de andre rigtigt. Vi kan ikke præcis sige, hvor har du det fra? Prøv en gang, når du sidder og så bed ChatGPT om at sige, hvor har du det fra? Hvad er dine kilder til det her? Så kommer der sådan et svar om, at det kommer lidt af hver fra alle mulige steder. Ikke? Men herinde, der kan man simpelthen få at vide, hvor tingene er. Der er simpelthen kildehenvisninger til, hvor den har fundet de her svar hen. Og det jo altså kan være vigtigt i nogle sammenhæng, at man kan dokumentere det. Så det var sådan lige lidt tekst, men altså det er helt klart, det er det, jeg bruger mest. Det er tekster til lige at få nogle idéer. Og så bruger jeg faktisk også billeder en del, fordi det er jo altså også super interessant, ikke? Herinde i Firefly, som er gratis, Adobe, og Adobe har trænet deres maskine, den her AI-maskine, den har de trænet kun på deres egne billeder. Så de siger, kommer ikke til at være nogen problemer med rettigheder. Det er jo sådan et helt kapitel for sig med det her rettigheder. Men hernede kan du se, hvad man kan, altså tekst til billeder, det er sådan lidt pendanten til det her ChatGPT. Jeg skriver en prompt, og så får jeg et billede ud fra det. Men ellers kan de alt muligt andet også. Det er også interessant med at lave om på ting. I kan se her. Ja, jeg vil selv gå ind og lure, hvis I ikke har opdaget det allerede. Men tekst til billede, lad os lige prøve en gang at gøre det. Hvis man skal i gang første gang og sidder og skriver en prompt, så bliver man enormt skuffet, synes jeg, fordi så bliver det sådan noget, ej, det er da ikke særlig pænt. En idé, jeg har i hvert fald fundet muligheder i, det er, at man går ind her i galleriet og måske prøver at se, om man kan finde et billede, der er stilmæssigt, der er meget sådan noget fantasy og tegneserieagtigt. Måske er det ikke lige det, man har brug for til noget undervisning, men så kan man jo gå ind og se, hvordan andre har lavet en prompt, og det er jo enormt lærerigt at se, hvordan andres prompt der er, fordi det er jo det, man gerne vil lave nogle billeder, ligesom dem, der kan lave de lækre billeder, ikke? Så det er jo det her med lige at gå ind og lure her, og så kan man jo tage sådan en, hvis nu siger den her, så siger den, der er lidt interessant, den her, så siger jeg vis, så får jeg kopieret den prompt med over, så kan jeg se, står den her, og så kan jeg se, hvad det er for nogle effekter, vedkommende har brugt, og fordi i den her, i det her Firefly, der er sådan en masse effekter, man kan slå til og fra hernede i venstre panelet, ikke? Og der er alle dem, der har klikket på, det er det, der er lavet. Det er sådan nogle form for tags, der bliver lagt på, ikke? Og så kan jeg jo så lave det om. Gigantisk, så kunne vi sige maskinværksted. Maskinværksted.
teknisk sofistikeret, høj opløsning og så videre. Og så skal vi lige se, der er vidvinkel på det, tænker, det gider vi ikke at have. Afdæmpet farve, det er i orden. Belysning mørk. Nej, det skal ikke være så mørkt. Så prøver jeg bare at se, hvad der sker. Ikke? Og det er det, man sidder og arbejder sådan lidt. Man prøver sig lidt frem. Lægger lidt til og trækker lidt fra. Ikke? Og hvis det er noget, der skal bruges til e-læring, eller noget, der har det der 16:9 bredformat, så kan man jo gå op her, og så vælte om, og så sige bredformat. Ikke? Og så kører man bare igen. Så bliver det lavet om i bredformat. Ikke? Så det er... Men altså... Man er nødt til at bruge noget tid på at øve sig på at lave de her prompter, eller gå ind og lure på, hvordan andre gør. Og nu er det fotoagtigt, man kan også lave kunst osv. Det bliver meget hæftigt, det her. Men så kan man altså downloade billedet og bruge det i det, man nu skal gøre, eller man kan køre det videre over, hvis man skal bruge det på noget LinkedIn eller noget Facebook, så kan der bare lægges grafik ind over, og man kan bruge det som baggrund på et opslag. Altså super smart jo, integrere opgaven i en arbejdsgang, ikke? Så det kan jeg også godt lide, altså, fordi den kører over i Adobe Express, og den er også gratis, der kan du også bruge, jeg lige vise det, bare lige for, hvis du bliver inspireret af det, og det kunne være, det kunne køre i gang her, sådan. Så der er sådan en hel panel med ting, man kan hente ind, og man kan fjerne baggrunde og lægge andre baggrunde på, altså virkelig billedmanipulation, eller sådan light Photoshop og Illustrator, og så kan man putte tekster, og der er forskellige skabeloner, man kan køre ind over, og så kan man med det samme smide det ud på sine sociale medier, eller man kan downloade det som et billede, og så kan man lægge det på, hvad man nu skal bruge det, ikke? Så det er jo sådan en anden udgave. Jeg skal runde også billeder i det, der hedder Midjourney, ganske kort. Hvis man er sådan, at man har oprettet en konto til $10 om måneden, det er den billigste, så har man adgang til Midjourney og kan skrive prompter herop, og det laver altså stadigvæk nogle bedre billeder, synes jeg. Eller også er det, fordi jeg har brugt Midjourney meget mere, så jeg er mere tryg ved det. I skal lige se, hvordan den ser ud, indtil man har arbejdet sig op. Jeg tror, man skal have 100 billeder og sådan noget, så får man adgang til den anden brugerflade, den jeg viste lige her, den her, som er sådan lidt mere, der ligner Firefly og de andre, og Bing og Image Creator. Men den her, det er en sådan en Discord, det er sådan en platform for community, og der kan man altså lave sin egen server, så man har sine billeder ligesom et sted herinde. Og det, jeg vil vise jer, det kan det her program, det er, at jeg kan gå ind og kaste et billede ind. Enten et billede, hvor jeg har adressen til det billede på nettet, eller et billede, jeg har som en JPEG eller noget, putte det ind i det her program, og så få den til at gå den anden vej og sige, hvad ville prompten være, hvis jeg skulle have sådan et billede her? Og nu har jeg taget et billede ind fra min hjemmeside, så jeg ikke hugger billeder fra andre. Der bruger man den her. Man laver simpelthen sådan en, der hedder Describe. Der er sådan nogle ligesom lidt kodeagtigt. Det er jo ikke sådan vanvittigt. Ikke vanvittigt brugervenligt, det er også derfor, og så kan man sige link, og så kan man altså knalde link ind til et billede, der ligger på nettet, og så kommer den med, og så kommer den med beskrivelsen af det her billede. Og det var det her billede, jeg smed ind på vores hjemmeside, som er taget af en fotograf, og der kommer så fire forskellige, altid fire forskellige prompts. Den siger, det er fem mennesker rundt om et bord, de smiler, der er grafisk designer, hvide bække og alt sådan noget. Grundig beskrivelse. Så tager jeg trykker på fireren og siger, den fjerde beskrivelse, og så kan man altså tilrette den prompt, og så får jeg lavet nogle nye billeder ud fra et billede. Pum, så har jeg et nyt billede, som er lidt eller i stil med det før, men alligevel forandret, så man ikke kunne genkende og sige, det er, de skulle hugge det der for det. Det er jo det, der er lidt farligt, ikke? Og så kan man altså variere igen og sige, jeg vil gerne variere, det hedder 1, 2, 3, 4, og så kan man variere den ene eller den anden eller den tredje, og man kan upscale dem til sidst og tilpasse, og så kan man altså lægge nogle stilguider ind, så man kan få en serie, der har samme stil. For det er jo tit det, hvis du skal lave noget undervisningsmateriale, eller noget e-læring, eller nogle slides, at så skal billederne ikke se alt for forskellige ud. De må gerne have samme stil, og der kan du lægge sådan en stilguide ind. Det kan man også i Adobe Firefly, der kan man også uploade en referencebillede, altså trække et billede ind og sige, det skal være lidt a la det her. Og så tager den stemning og billede, altså den måde, billedet er taget på, og bruger hen over de andre billeder. Så på den måde kan de blive lidt sådan lidt ensartet. Det er jo smart. Ja. Så kigger vi lige lidt på videoer. Runway var en af dem, jeg bruger. Og hvis man er inde i Generate Videos, der kan I selv råde, hvis I er interesseret.
tekst eller billede til video, så kan man simpelthen trykke på det, og så kan man altså drag droppe et billede, hvis jeg for eksempel har, nu har jeg et billede af en strand, jeg har lavet i Midjourney, eller jeg tror det var Firefly, så kan jeg altså tage en, sådan en kust her, og så kan jeg med brush, så kan jeg sige, at jeg vil gerne have, skal vi lige se, vi skal have den der på, den er ikke helt autodetect, er sådan der, sige, den der vil jeg gerne have til at bevæge sig mod højre, bølgerne ind af der, så kan jeg tage en anden, og så kan jeg sige, skyerne, de skal vi have til at gå den anden vej, men det vil være mærkeligt, hvis de bevæger sig op og ned, så det må man hellere lade være med. Og så kan man altså generere en video ud fra det, og det har jeg så gjort i forvejen, så I lige kan se det. Skal jeg lige se, om jeg får den på her. Sådan at vi all assets, og så kan vi se, der er en her. Jeg tog lige og trykkede, så kan I se, så får man pludselig bølgerne til at bevæge sig, ikke? Selvom det er et stillbillede, jeg har lavet med kunstig intelligens. Man kan være hvad som helst. Det skal bare være et eller andet naturtypisk, hvor tingene bevæger sig, ikke? Det er ret snedigt. Så det er videoer, den kan man arbejde med, og jeg tror, det er det her område, det kommer til at eksplodere inden for de næste måneder, så kommer de her værktøjer til at fungere endnu vildere, så vi kan lave decideret læringsfilm og sige, at jeg vil gerne have en case, altså beskrive vores case over fra ChatGPT og få den dramatiseret som med nogle mennesker, der går rundt og snakker, og der sker et eller andet, de skal stille til. Så bliver det spændende. Så nu logger jeg lige ind i den her, så skal I se, hvis jeg creator en tegnefilm med det her. Skal jeg lige have lukket den her op, så jeg ikke skal sidde og taste det, fordi jeg har lavet lidt forarbejde her. Hvis vi så siger, jeg vil gerne have en tegnefilm om et eller andet, så skriver jeg en prompt ind, og den kan jo være lang eller kort, og jeg vil gerne have en samtale, og så skal man vælge, hvilket miljø skal det være. Det kunne være ude i kantinen. Og så hvis man vil betale ekstra for det, så kan man få det på dansk direkte. Men ellers så kan man få det på engelsk, og så kan man altid redigere det bagefter, og så få det lavet om til dansk. Det kan man selv lave, når man trykker edit, hvis man har en licens til det her, ikke? Og nu står den lige her og kører lidt, og så kommer der altså et manuskript over i højre siden, som jeg kan rette i, hvis jeg synes, ah, det er da noget vås, det der, eller det passer ikke til vores. Og så kommer der en film på cirka halvandet minut, det er sådan, det plejer at være. Nu kommer manuskriptet herover, og så kan vi bare lige høre en lille snas af det. Skal vi bare se. Ja, den skal lige lukke det lidt. Men det plejer at gå rimelig tjept. Det er nok, fordi jeg har gang i en masse andre ting på min maskine. Så det kører vi ikke prøve. Ja, nu kommer det. Så kan I jo selv følge med, ikke? Vi tager bare en lille af det, ikke? Håber jeg får slået skæret lyden. Det håber jeg, det gør. Have you ever had a computer issue that you couldn't resolve? Yes, I have. It can be frustrating when you don't know what to do. That's where IT support comes in. Så videre. Så der har man så lige starten på en lille film, ikke? Det er jo ikke så dumt. Så er man sådan, så er det kvikt. Så nu er vi ved at være ved vejs ende. Og så vil jeg bare sige, at jeg håber, at I lige har fået lidt smag på tingene. Og så vil jeg runde af med en film med mig. Bare fordi jeg er ikke så god til sprog. Og nu har jeg lavet en film, hvor jeg har gjort mig selv til avatar, når jeg husker at tage sådan nogle af de samme tøj på i dag, så det ikke virker alt for mærkeligt. Men så når jeg sætter i gang nu, så skal I høre mig tale lidt forskelligt. Jeg tror fem forskellige sprog har jeg bare lavet. Det er altså det program, der hedder HeyGen, som også med kunstig intelligens kan lave ud fra en lille filmsnas af mig, kan lave mig som avatar, så kan jeg sige hvad som helst, og det er sådan en Mette Frederiksen-agtig ting, men bare på den gode måde her, så får tak, I den fordi her. du var med på webinaret. Du får optagelsen i morgen. Håber, bedankt for noget. Uw deelname aan het webinar. Morgen er der ontvangen we de hollandsk lige opname. Nu? Hvis I ikke kan høre. Merci d'avoir rejoint le webinaire. Vous recevrez l'enregistrement demain. Er vi også sørge med det? Webinar med shamil hone ke liye dhanyawad. Recording af Google Classroom. Jeg tror, det er pastun eller sådan noget, jeg også kan. Gracias por unirse al seminario web. Recibirás la grabación mañana. Og lidt spansk, tror jeg. Sådan noget. Så jeg kan tale 130 sprog, hvis det skulle være. Det kan man jo sige er lidt hysterisk, men altså, det er bare lidt for sjov, ikke? Men man kan jo lave rigtig mange ting med det her AI-værktøj, som bare der er gang i den, ikke? Så jeg håber, at du er blevet lidt inspireret og har lyst til at kigge på nogle af tingene.